Hvis alkohol var blevet lavet i dag, ville det aldrig nogensinde have været blevet lovligt. Ikke i 2 sekunder. Hvorfor drikker I? Altså, hvorfor drikker man? Jamen, det gør det bare festen lidt sjovere. Og det sociale, det bliver også meget sjovere. Du mister hæmninger og generthed. Altså, ja, derfor. Altså, jeg ved ikke helt, det gør bare alting meget sjovere, og altså, hvis der er noget, der er akavet, altså det forsvinder bare, og hvis der er lidt stille til en fest eller sådan noget, så løsner det bare op, og folk begynder bare at have det helt vildt sjovt, og altså, der er ikke længere noget, som er pinligt eller dumt, eller altså, du kan bare gøre, hvad du vil nærmest, det er helt vildt fedt. Det om alkohol er det mest hjerne, man snakker om. Det der med, at man mister hjerneceller, og man bliver dummere. Men hvad er det egentlig, der sker? For at sige det meget firkantet, så får alkohol nervecellerne til at fungere dårligere, end de gør, når der ikke er alkohol. Drikker du mere, end du må? Altså, jo, altså, jeg kan godt finde på at drikke mere, end altså, hvis vi har aftalt, hvis en eller anden fest bare er helt fed, og altså stemningen den er sådan lidt, altså den er lidt tung i det-agtigt, og så når alle sådan får alkohol, så det løsner bare det hele op, og altså bliver bare meget sjovere. Og hvor meget er lidt mere? Jamen, altså det ved jeg ikke, om vi får 8-10 genstande eller sådan noget, men altså så har alle det jo bare meget sjovere. Altså, det er ikke det, vi har aftalt derhjemme. Nej, men altså, det er jo heller ikke hver gang, jeg gør det. Altså, du kan ikke redde dem. Det er, når der er alkohol, og en festen måske har været lidt tung i det. Altså, så det løsner bare op, og det gør bare alting meget sjovere, og du er ikke længere social angst, eller altså sådan, det er ikke længere akavet eller noget. Altså, det løsner bare alt sammen op og bliver meget, meget sjovere. Søden. Det skal vi hjem og snakke om det der. I mine gamle dage, eller da jeg var barn, der drak både mig og mine venner overhovedet ikke. Det gjorde vi ikke. Mig og mine venner, vi sad derhjemme, og så sad vi og snakkede. Snakkede. Det skal vi hjem og have en snak om, det kan jeg godt sige dig. Jamen, altså, når du skal have det sjovt. Nej, jeg vil ikke høre med. Tak herfra, tak.